krig. Den krig, den forbandede krig. Og nu spørger du sikkert Sam, hvad for en krig? Jo, du gør. Simon, følger du slet ikke med? Vi står her midt i 2. verdenskrig, og tyskerne har besat Europa. Og den eneste måde, man kan komme til Amerika på, er ved at komme her til Casablanca for at få et visa. Og selvom franskmændene kontrollerer byen, så fremler det med tyske soldater overalt. Det er sgu da utroligt, jeg skal stå og forklare dig det her, hver eneste gang vi spiller den her forestilling. Ja. Nå, godt ord igen. Tag en omgang for husets regning. Og så tør lige af her. Jeg kan se, der har været en sviske på disken. Hallo, hallo, Rik. Hvad er delen? Er det ikke politikommissær Henri? Oui, oui. Og hvad ligger der så, om jeg så må sige, på den franske løjtnants sinde? Den franske løjtnants kvinde. Jeg forstår, hvor du vil hen, Rik. Forstod du det, eller? Ja, det er fransk humor. Det er fint. Rik! Jeg har noget, jeg skal aflevere. Det går ikke, kammerat. Lokummet er stoppet. Du må gå ud på parkeringspladsen. Nå. Ja, jeg har allerede været på den lille hus og lave kran, der nu er. Ja, hvis det bare er bim med lim, så kan du bruge håndvasken. Nå. Du misforstår. Jeg skal slet ikke på la toilette. Nej, jeg har en besked, jeg skal aflevere. Hun er på vej. Dronningen. Dronning? Nej, dronning kunne ikke komme. Nej, ja. Dronning har mus i knæ. Mus i knæ, mus i knæ, dronning hun har mus i knæ. Ja, det er noget værre noget med dette. Nej, Rik, den som er på vej, det er Ingrid. Den Ingrid, som du mødte i Paris. Mener du den Ingrid, som jeg mødte i Paris? Oui. Hold op, Sam! Jeg har sagt, jeg ikke vil have, at du spiller den melodi. Men det er rigtigt, Rik. Ingrid er her i Casablanca. Kan det virkelig passe? Kan det virkelig være den lille svenske, hårdpumpede bulldog af et kvindemenneske? Hold så op med at spille, Sam! Eller jeg vælter samtlige bord her i Riks Erstatningscafé. Jamen, det kan du slet ikke rigtig bare malt på la bagtæppe. Jeg forstår det ikke. Jeg har gemt mig her i Casablanca i alle disse halvandet år. Hvordan har hun kunnet finde mig? Det kan jeg godt fortælle dig, Rik. For jeg sad på mit kontor på politistation. Så bankede det på døren. Hun kommer ind, og så siger hun... God kvæl. Ingrid Dværgmand! Her kommer Ingrid Dværgmand, tjula hop, tjula hej, tjula hop, sa sa. Der har vi Rik, diddle. Så er det godt, moster. Sig mig engang, fatter du ikke, at når man skyller noget ud i lokummet, så er det fordi, man ikke gider se det mere? Rik, du måste hjælpe mig bort herifra. Gerne. Skal det være reb eller sovepiller? Rik, nu er du alt for stiv. Nej, det fik kællingen sgu også ødelagt, du. Men Rik, jeg måste åka til Amerika. Jeg måste ha en visa. Vi tager hverken visa eller dankort. Fat det. Rik, tænk dog på alt, hvad hun har givet dig. Det eneste, den hårgorm har givet mig, det er fodvorter og dårlig ånde. Paskontrolle! Obersturmbahnführer Günther! Hente åk Heil Hitler Zimmer frei Deutsche Autobahn Frühstück Ochsenswandsuppe verdammt! Du
har været meget urtige til at lære den danske sprog. Stella! Ellers vil I se mig blive meget bøse! Det vil jeg gerne se. Shut up! Französischer Idiot, und was haben wir hier? Eine unlaugliche Versammlung auf mistenkeligen Personen? Ich habe alles gehört! Hvad snakkede I om? Ja, Günther, nu er det ikke for at lyde nedladende, men det er den lille svenske tissefrikadelle, der kommer herind, ikke? Og så vil hun have et ulovligt visa, så hun kan komme til Amerika. Mensch, tyst med det. Aha! Und welche Name har Fräulein? Ingrid. Ingrid? Ja. Sehr gut. Ich bin fasziniert von die høje nordische lyse typen. Vi med lyse håndled. Shut up, politisemand. Na, Ingrid. Du vilst gerne visa haben. Ja, mykke gerne, ja. Og wenn jeg giver visa til dig, har du måske noget, du vil visa til mig? Sehr gut, alles klar, Rick. Deine Erstattungscafé er blevet til en visa-versehus. Deutsche Humor, viel Spaß. Musik, wir sollen singen. Vent, Sam. Der er ødelagt sange nok i aften. Hvis vi skal synge, så skal det være ordentligt, uden alt det tysker tis. Der er tusindvis af sange, der bliver brugt til parodier. Selv sange, som man siger, er smukke melodier. Og man ændrer lidt på tonen og på kompositionen. Og man håber på, at den bliver så sjov, at publikum de skriger. Men en sang ændres aldrig, den bruser i vort blod. Og hører vi den dunker det i vores skuldre. Det er You must remember this. A kiss is still a kiss. A sigh is just a sigh. Just a sigh. The fundamental thing fly as time goes by, as time goes by. And when two lovers woo, they still say I love you, I love you. On that you can rely. No matter what the future brings, as time goes by. Not a love song, never out of date. Hearts full of passion, jealousy and hate. Woman needs man, man must have mate that no one can deny. It's still the same old story, a fight for love and glory. A case of do or die. The world will always welcome lovers as time goes by. Sister.
Ich habe beslutzt, dass ich flüge mit dir zu Amerika. Ah, Günther, du bist so schnell, du. Günther, jeg vil lige sige, hvis du napper hende, så tager jeg krigen. Nu har jeg sagt det. Ingrid, skal vi sige 8:30? No, man skal være fuld påklædt. Hold din mund, din falske kartoffel. Na, Rik, bist du misunderlich? Ich will mit deiner Kerste bumsen. Nej, egentlig ikke, Günther. Jeg ønsker tillykke. Du har, ja, om ikke skudt papegøjen, så i hvert fald et fluesvin i anselig størrelse. Og med hensyn til bumser, så er der rigeligt at tage fat på, når der får trusserne af hende. Ja, nyt for dit faren må holde dig kæften. Vi får åker ny, Günther. Mamma. S'il vous plaît. Jeg kan jo fornemme på la situation amoureuse i dette lokal, at der er tale om en ny alliance, hvad vi har. De længe lev! Fokra! Og så er det lang! Gås, lev på steg! Mere spørgsmål. Hvordan kom du til at hade kvinder? Oui, kom du til at hade kvinder? Det er den samme gamle sang, som ingen gider at høre. Oui. Jeg vil gerne høre den forfra. Ja, den er lang. Den er meget lang. Det. Hvor lang er den, Rik? Den er bare så det. Hold din kæft! Åndssvage sødbulle. No, chanson. Jamen, det er tre vers plus omkvæd, og den kræver et kor på mindst tre forskellige nationaliteter, så det... Nå, jamen, det er jo vi. Oui. Vi er to nationalitet og en tyske. Vi har kønnen gerne være din kor. Nej, kunne I virkelig? Ja, det kønnen vi. Ja, det har jeg slet ikke tænkt over. Jamen, det er 100 år siden, jeg har sunget den sang. Jeg kan slet ikke huske den. Okay, så forsøger vi. Det bliver et forsøg, ikke? Så napper vi den, ikke? Sam, vi tager den, vi har øvet på hele ugen. Hoppa, hubbudubab, barab. Hoppa, hubbudubab, barab. Hoppa, hubbudubab, barab, barab, barab. Dengang, da jeg var lille, var Frankrig ikke besat. Alligevel var jeg tvunget til at flygte dag og nat. Det var kvarterets piger, der ville kysse mig. Jeg hyggede og skræk, nej gud ved jeg da ej. Jeg måtte trække hårdt i bremserne. De ville græsse mig på dimserne. Jeg var kun dreng og ganske ung og helt omfuglig pigernes seng. Den tanke var komplet umulig. De gik og blottede gesimserne. Sagde jeg skulle tage på himstragimserne. Aldrig skulle jeg med på den galej. Det var ikke noget for mig. Men tiden går jo ofte. Det sker i hvert fald tit. Og pigerne i kvarteret gik og ændrede sig lidt. De voksede sig kønne, og når de sagde hej, så var der også noget, der voksede på mig. Jeg måtte holde fast i trosserne, for at kunne kontrollere følelserne. Hvad skal man svare, når unge piger går og lokker? Så er man klar til at gokke gummiklokker. De gik og blottede candyflosserne, mens de tog fat om legoklodserne. Hvem kan sige nej til en lammesteg? Det var lige noget for mig. Men det med erotikken, det sluttede ganske brat. Det var da Ingrid...